Hej verden. Jeg sidder og hører noget Boards of Canada og tænker lidt over, hvor dejligt det er ikke længere at være styret af frygt. Men der er nogle ting, jeg gerne vil spørge jer om, som jeg har undret mig over, eller som jeg har svært ved at finde en balance i mit eget liv. Der er det her med kød, som jo er ret sundt, men også ret uetisk, den måde vi gør det på. Og selvfølgelig kan man spise free range meat, men det er også ret dyrt. Og mange af de forarbejdede vegetariske alternativer, der er fyldt med alle mulige kemiske ting, som er ret usundt for kroppen også. Så hvordan kan man passe på sin egen krop, men også på resten af verden samtidig? Hvordan balancerer man det? Hvad har I nogle forslag eller nogle indsigter, jeg kan bruge, så må jeg meget gerne dele dem. Så er der en anden ting. Langt de fleste danske journalister er venstreorienterede, og det betyder jo, at det informationsflow, som er i de statsstøttede medier, naturligvis ikke er objektivt, og måske heller aldrig helt kan blive det. Men jeg prøver i hvert fald at source information alle mulige andre steder fra, og jeg mangler faktisk nogle anbefalinger til noget, helst nogle YouTube-kanaler eller nogle andre steder, hvor at jeg kan orientere mig om, hvad der foregår geopolitisk på en måde, hvor jeg ikke føler, at jeg bliver presset til at tro på et eller andet, som er et narrativ mere end det er den virkelige sandhed. Og så er der også noget andet, fordi det her med informationsflow, vi sidder alle sammen og scroller og consumer en masse ting, og det har jeg haft svært ved at navigere i, fordi for eksempel på min YouTube, så kommer der videoer op med gaming. Så kan jeg jo så gå ind og trykke, det gider jeg ikke at se det her, fordi jeg begyndte at føle, at det er spild af tid. Så man kan navigere i de informationer, man får på den måde. Min YouTube er nu skræddersyet til kun at vise mig indhold, der handler om antropologi og historie og rummet og andre spændende ting, som jeg interesserer mig for. Og jeg føler faktisk, at det er min forpligtelse også som menneske at orientere mig i den verden, jeg lever i, fordi der er så mange, der lider. Der var en, der sagde til mig engang, når du har det dårligt, skal du prøve at få det godt. Når du har det godt, må du hjælpe de andre, der har det dårligt. Og det er jo bare den rigtige måde at se verden på. Så vi har en forpligtelse til at orientere os i verden og tænke over, hvad det er for en information, vi får. Jeg havde en ven, Morty, der tog sit eget liv, og må han hvile i fred. Men jeg opdagede, at han sad og kiggede på rigtig mange memes, der handlede omkring selvmord og den slags. Så vi er nødt til at være selektive omkring de informationer og de ting, vi følger, og de memes, vi ser osv. Vi kan ikke bare slå hjernen fra og sige, nu hygger jeg mig bare med det her. Nå, det var det. Hvis I har nogle inputs, så del dem med dig. Tak.